Hvorfor åbner du ikke her? Nej, fordi jeg vil ikke forstyrre hende. Ej. Skal Natasha så have en idé? Der er der et eller andet, der bevæger sig, ser det ud til. Ej. Og så er det der, hvor den har jaget Molly væk, jo. Du kan da godt lige løfte det lidt. Nej, jeg vil ikke forstyrre hende. Det tror jeg ikke, du gør. Ej. Det er sindssygt. Skatter. Kig ud op, hvad laver I? Ej, hvor er det sygt. Nu får du ikke noget. Du skal næsten stikke. Hvorfor stikker du ikke hånden ind herfra? Nej, jeg gør det herfra. Sådan der. Så kan du stikke hånden ned der. Jeg kan ikke se noget. Ej, hvor er det vildt.